Jeg hedder André Ken Jacobsen, og jeg underviser i Digital Dilemmas faget. Her undersøger vi big data og datamagt i bredeste forstand, fra hardware i 5G-netværket til algoritmer i sociale medier som Facebook eller TikTok. I faget der går vi blandt andet i dybden med, hvordan generering og brug af data er fundamentalt i stormagtskonkurrencen mellem USA, Kina og Rusland, og hvordan den konfrontation og våbengjorte afhængigheder spreder ringe ind i liberale demokratier. Det gælder for eksempel i forhold til valg af leverandører til kritisk infrastruktur, brugen af offentlig-private partnerskaber og samarbejder med efterretningstjenester eller spørgsmål om overvågning af borgerne. Alle de emner, og endnu flere, undersøger vi gennem politiske, teknologiske, regulatoriske og etiske dilemmaer, så vi kan træffe informerede beslutninger. Og faget kulminerer i en opgave om et selvvalgt emne, som du kan bruge på dit job og videre i din karriere.